Sølvs lørdagshistorier. Der var engang en rigtig gammel mand. Han elskede at gå ude i sin store flotte skov. Men en dag, så mødte han en heks, og hun hed Dorte. Og hun sagde, at han skulle passe på den farlige lort. Manden blev så forskrækket, at han spiste en kæmpe hotdog. Den største lort. Så kom der en dame og sagde: prøv lige at høre her, du må simpelthen ikke skide her. Så kom julemanden og sagde: båden er ankommet, Svend Aage.